Altså for mig har det været rigtig dejligt at høre fra andre, at jeg ikke har været den eneste, der har været bekymrende og været ked af det. Jeg har haft mange dage, hvor, eller ikke mange dage, men jeg har haft nogle dage, hvor jeg har været rigtig ked af det og haft ringet ud til Henrik ude på arbejde for eksempel med, fordi at det bare har været, han har plaget, og han har været sur eller sådan. Og der, men der har det været, så har vi snakket om det om mandagen, når vi er kommet op til det utrolige år. Eller jeg har ringet til min ringemakker og snakket med hende om det. Så det har været, jeg synes, at det vigtigste, det er jo at åbne sig og så få tingene, få snakket med dem om det. Det har der så ikke altid været tid nok til. Det er en af minuserne ved det. Ved kurset, Ja, det er der ikke tid nok.